Hvad om jeg fortalte dig, at stemmen i hovedet dit, den som minder dig om alt du har været gennem, alt du har fejlet, alt du burde frygte, ikke er dig? Hvad om du er noget mye større, men du har glemt det? Egoet dit blev programmet for at holde dig i dvale, men i dag skal vi vække dig. Vi vokser op med en idé, at vi er det, som har sket med os. Vi tror, vi er vores fejl, vores sejre, vores roller. Vi klynger os til historien, som om den definerer, hvem vi er. Men Joseph Murphy afslørte en anden sandhed. Det underbeviste sindet vort accepterer alt, vi emotionelt tror på som sandt, uanset om det er sandt eller ikke. Og det, vi tror på, det bliver virkelighed. Egoet er stemmen, som minder dig om, hvad som gik galt. Det er ikke ondskabsfuldt. Det er bare programmet. Programmet til at beskytte dig. Men beskyttelsen har en pris. Du bliver fanget i fortiden. Tænk dig, at egoet er som en dørvagt. Den slipper bare ind tanker og idéer, som matcher det gamle mønster af dit. Alt andet bliver afvist. Forandring, usikkerhed, selvkærlighed. Nej tak, siger egoet. Lad os holde os til det kendte, selv om det gør vondt. Og så lever vi på autopilot. Vi gentager mønstre. Vi tiltrækker os det samme igen og igen. Ikke fordi vi vil det, men fordi egoet vort har lavet en labyrint, vi ikke vidste, vi gik i. Men hvad sker, når du stopper op? Når du observerer tankene dine og indser, dette er ikke mig. Dette er bare noget, jeg har blivet lært. Der sker alkymien. Når du ser, at du er den, som observerer, og ikke selve tankene, så begynder noget at åbne sig. En dør innoverer. En ny vej. En bevidsthed, som altid har været der. Baksløret af frygt, vaner og selvkritik. Det er dette Murphy kaldte det kreative sindet. Den delen af dig, som kan vælge på nyt, som kan så nye frø i underbevidstheden, som kan skabe, i stedet for at reagere. Så lad os gå videre. Lad os åbne døren. Visualisering. Bak øjnene. Dette er en praksis, du kan gøre hver dag, og som sagte, men sikkert, begynder at løsne på egoets greb. Find et roligt sted. Sæt dig behagelig. Luk øjnene. Pust dybt. Ind gennem næsen. Hold. Ud gennem munden. Lad skuldrene synke. Se for dig, at du ikke sidder i kroppen, men bak øjnene dine. Du trækker dig indover, som om du går ind i et mørkt, stille rum. I dette rummet findes det ikke nogen historie. Ikke navn. Ikke krav. Ikke fortid. Bare tilstedeværelse. Spørg dig selv, hvem er jeg, når alt det andre forsvinder? Ikke prøv at svare med ord. Lad følelsen komme. Stilheden. Den dybe trygheden, som ikke trænger bekræftelse. Egoet vil kanske råbe. Dette er sløsing med tid. Du må gøre noget. Du må kontrollere. Men du svarer med stilhed. Med nærvær. Med et indre. Jeg ser dig, men jeg følger dig ikke. Etter hvert, når du åbner øjnene igen, vil du mærke det. Verden føles anderledes. Mere stille. Mere åben. Ikke fordi verden har ændret sig, men fordi du ikke længere ser den med egoets øjne. Eksempel fra virkeligheden. Tænk på en kvinde, som altid har blivet afvist i relationer. Egoet hendes har sagt, du er for mye. Du er ikke værd kærlighed. Du må tilpasse dig. Hun går ind i denne visualiseringen dag efter dag, og en dag kender hun en dyb fred ind i sig. Hun ved, at hun er værd kærlighed. Ikke fordi nogen fortalte hende det, men fordi hun har kontaktet den delen i sig, som altid har vidst det. Og pludselig ændrer alt sig. Hun begynder at tiltrække sig relationer, som spejler denne indre trygheden. Hun reagerer ikke længere med frygt, men med bevidsthed. Det er ikke magi. Det er omprogrammering. Det er sand alkymi. Du er ikke tankene dine. Du er ikke frygten. Du er ikke såret. Du er det levende lyset bak alt dette, og når du begynder at leve fra dette stedet, dette indre rummet bak øjnene, der sker mirakler. Små først, du føler dig roligere, mere til stede. Du reagerer ikke automatisk, du begynder at vælge. Så større, du tiltrækker dig nye muligheder. Mennesker begynder at mærke noget anderledes i dig.
Du udstråler noget, uden at prøve. Du trænger ikke råbe højere. Du trænger bare være mere ægte. Symbolsk handling i kvælt, før du liker dig. Luk øjnene. Gå bak øjnene dine. Stil dig selv det stille spørgsmålet. Hvem er jeg uden historien? Og hvis du kender et glimt af sandhed, skriv det i kommentarfeltet under videoen. Jeg er ikke det, som har sket med mig. Jeg er det, som vokser ind i mig. Skriv det for dig. Ikke for likes, men som et løfte. Et anker. Et nyt program. Afsluttende refleksion. Verden kommer til at fortsætte og råbe. Egoet vil viske. Du må være red. Du må passe ind. Du må kontrollere. Men du har lært at lytte til noget dybere. Noget stillere. Noget sandt. Og en dag vil du vågne og indse, du var fri hele tiden. Afsluttende refleksion. Verden kommer til at fortsætte og råbe. Egoet vil viske. Du må være red. Du må passe ind. Du må kontrollere. Men du har lært at lytte til noget dybere. Noget stillere. Noget sandt. Og en dag vil du vågne og indse, du var fri hele tiden. Hvis dette budskabet traf dig, del det. Nogen derude trænger akkurat denne påmindelsen. Tryk på liker for at forstærke det nye mønster i dig selv, og læg igen en kommentar med ordene. Jeg vælger at vågne. Jeg vælger at huske, hvem jeg er. Lad dette blive starten på noget nyt. Ikke bare inde i dig, men i hele feltet, du bevæger dig i. For hver eneste gang vi vågner, gør vi det lettere for andre og gør det samme.